Woke up handsome once again. Chicken ridiculous. Jo, så nu skal jeg lige have noget morgenmad her. Nu har jeg tænkt mig at teste de her to ris. Nej, jeg har tænkt mig at teste de her to ost, så ser vi hvilken der er bedst. Ej. Og nu kører han igen, hvad sker der? What the fuck? Nu kommer han ind. Hvad så, hvad er det, Johan? Det er tandbeskytter. Ved du egentlig, om de skal sidde i overlæben eller underlæben? Jeg tror, de skal sidde i undermunden. Mens vi venter, så har jeg tænkt mig at lave kaffe, og det har jeg lige prøvet før. Okay, så nu har jeg hældt vand i. Nu skal jeg have kaffepulver i. Jeg skifter filteret, fordi det siger min storebror. Okay, nu har jeg puttet pulveret i. Jeg har ingen idé, om jeg har puttet nok i, eller... Damn, this is some serious gourmet shit. Oh my god, den er færdig. Okay, jeg har taget min yndlingskop, og nu har jeg tænkt mig at fylde den. Yeah! Okay, det her det er den orange ost. Den smager fint nok. Okay, nu prøver jeg den anden. Den her den er helt sikkert bedst. Hallo? Godmorgen. Hvad så, Jas? Hvad så, Kimo? Det er overskæg, du har fået. Hvorfor filmer du alting? Jeg vlogger i dag. Altså, I skulle spille golf. Pizza Snyder og Booster. Ja, skal du lige høre min nye sang om det? Ja, det er Ja. Ej, det stiller du da bare der. Den er. Hurtigt kan vi køre her, eller? Så skal vi bare i gang. Du starter. Hvilket hul? Kan du se flaget? Ja, men så skal man over alt det græsset, det. Ja, det er det der er pointen. Øj, ja da. Det var lort. Ej, det var god. Nej. Ej, prøv lige, jeg skal have. Sådan her. Nej. Pablo. Ja! Det var faktisk bedre end dig også. Skal vi bare høre en anden ravn? Det går nedad, jo. Hvad så, Mikkel? Kom rigtig, Mikkel. Sådan der. Du er fandme god. Nej, lige på. Ej. Flasker, god kemi. Ja, det fik jeg også. Hvad satan, de går? Nej. Kom med. Det er lige der, så for helvede. Ja. Ja da. Hvad laver du? Jeg kan give min skylden. Ja da. Undskyld mig, hvad sker der lige? Pissegodt skudt, mand. Ja. Det er fandme i orden, det der. Jeg er lige ude i busken. Sådan der. Nå, for helvede. Nej, Pablo. Ja. Det er fint. Det var skud, det der. Så er det, mand. Det er min. Pissegodt. Det var muflon. Hey. Den. Ja, det var godt. Nu kører de den over. Du vender hjernet forkert, Pablo. Skal du vende sådan her? Ja. Nej, det skal jeg fandme ikke. Nej, okay. Kom. Pissegodt. Sigma. Skal du sidde lige op og starte? Skal I fast? 4. Mig. Åh! Du er også. Jeg er da klar, det er godt. Eller gør så mega, skal I tisse? Nej, du er fyldt.
køre der. Nå, vil du selv køre derover? Ja. Prøv lige. Og vi ruller ligesom vi var. Er du klar? Jeg gider med 7 i hjernen. Han skal have noget med noget hældning på. Nej, skid nu bare. Det er for meget mus. Jorden i stedet for... Ja, jamen det er det. Okay, så prøv at vente. Jeg venter lige herovre. Det var godt skud. Hvor stor? Ja, du er færdig. Hvad fanden? Hvad skovler du for mig? Hvor meget er du oppe på? Jo! Lad os se vognen. Okay, hernede der har vi 6 gange kopholder. Og en mere og en mere. Og så har vi sådan nogle kugleholdere. Hvad er det her egentlig til? Det er til blyant. Det er til min blyant. Fuck, jeg fik en gren i hovedet. Nå, men Pablo han tabte. Nej, jeg gjorde ikke. Men nu går han ned og køber en kasse øl til os. Og nu siger han alle os nyt. Den er sat med godt rykket i den rum her. Du vil ikke have den kontant, Lasse? Jo, det er sgu godt nok. Super. Jeg vil ikke få den igennem. Hallo. Jeg vil bare gerne drikke en helvedes masse bajer og være sammen med nogle damer. Godnat til mig, Charlotte. Alright. Let's go. We done. Det er simpelthen for dårligt. Hallo, lad mig lige Nej, det er ikke. Det var... Skål, Bjarke. What the fuck? Hvordan kan du ryste? Get on up, bro. Så er ikke på, bro. Kom nu, drenge. Hvad er det for noget fis der? Hawk Tours, spytterne dag. Ingenting i hænderne. Hallo, kan du ikke holde den her cykel? Jeg er for stiv til at filme og holde på samme tid. See you later, beautiful. See you later, baby girl. Oh. Sorry, you're not a Sigma. Har I styr på det, drenge? Jeg vlogger ikke. What the fuck? What the fuck? Hey! Hey! Ah! Bro, ram på skiltet! Hvad er chancen for en McLovin-tatovering i aften, drenge? 8 ud af 10. Bro, han har en halfpipe derhjemme. What? Den står også indendørs jo. Hvorfor fuck har vi ikke valgt ved dig skate endnu? Forsvinder du bare, så går du ud og interviewer folk. Og vi interviewer folk, bro! Ja, bro. Hvad så? Hvad laver du her? Jeg giver Jakob armbånd, og så... Hvad? Jeg giver ham der pik nu. Jakob? Ja. Jeg giver ham armbånd, og så tager vi lige tilbage på Vandpip Café. Vandpip? Ja. Hvornår skal vi det? Det er godt. Ja, og så kommer vi tilbage her, og så skal vi have et par øl måske. Det er i orden, det er i orden. Tror du, der kommer gang i byen i aften? Jeg tror, at Kuster kommer til at tage de fleste, desværre. Hvad? Jeg tror, at Kuster kommer til at tage de fleste, desværre. Men der er kunstner på i dag. Du skal have armbånd. Ja, så det er varmt nok. Det er lige en dag, smule. Jeg har en ny en. Hvad er den nye? Kom her. Ja, så. Har du dansk statsborgerskab? Ja. Hvad vil du sige sammen? Fremvist det. Hvordan fuck skal jeg fremvise det, bro?
Anders. Vil du se dansk pas, eller hvad? Ja, vi er i gang med et interview. Dims, hvordan går det? Ja, det er nok. Han vil ikke kysse med Bjarke. Crazy vlog. Du sagde ikke det. Sigma, dreng. Skal vi rulle? Hej, det er Sim. Det skal være på vores rose episode. Det er i morgen. Det er fordi, jeg er vlogger, jo. Vlogger. Jeg er vlogger. David Vlogger. Vlogger? Vlogger. Vlogger. Værsgo. Jeg kommer nok til dig op. Jeg går ud nu. Jeg går ud. Det er fucking varmt. Hallo, Leo. Skal vi ikke betale? Jeg vlogger jo. Yo, stop vlogging me, I'm smoking. Din nano-digitale afstand. Ja, Sim, hvad er din nano-digitale afstand? Jeg er lidt 42 nogle bukser. Hey, lad os se. Det er min. Det er min bil. They're coming into the back door. What's in the bag? In my bag. What's in the bag? Tampons Yo, give me the. and I fuck with that. Og snøjers. Ja, dem har jeg. Jeg har tabt mine nøgler. Okay, hvad er det med? Hvad er det? Gang. Jeg er klar på Fortnite, eller hvad sker der? Ja, helt med. Så kører du ned og vender. Ja, tak. Du kører ned og vender. Hej. Eller... Jeg kan opføre sig som en stor idiot som mig, og ikke få bank. Jeg ved ikke. Jeg tror, det er en evne, jeg har. Det er en god evne. Hvis nu sådan der... Er det Sebastians bil? Det er min bil. Sepp, inden vi kører hjem, så skal du se min bil. Den holder lige nede i byen. Den har vi lige smidt ind. Jeg bor ikke her. Hvor bor du så? Det ved jeg sgu da ikke. Hvad fuck laver vi her? Hvorfor vil så smidt dig her? Oj! Jeg har en